dreng, er du stadig i live? Jamen der er jo... Ja, men altså, jeg har sgu ikke set dagslys af 25 år. Jamen, så har du godt nok gået glip af meget, det kan jeg godt sige dig. Ja. Alt det gode, jeg har gjort for den russiske republik. Det kan godt være, at de skide amerikanere vandt kolde krig, men det russiske flag er stået helt til tops. Ja. Og du må virkelig ikke hænge dig fast i de gamle tider fra Sovjetunionen, fordi det er fortid. Det var gode gamle dage. Ja, men nu er vi den magtfulde nation, der hedder Rusland. Det kan jeg da godt sige dig. Ja, men så skål på det, altså. Skål. En glas snaps. Så lever vi for ingen penge i første tid, og så... Jeg har slet ikke tro på, at de vil svømme, altså. Dengang jeg var ved magten, der var det af Rusland blomstrede. Det var Sovjetunionen. Ja. Hvem fanden er den der for en ung mand der? Ja. Pligtigt. Jeg kunne ikke undgå at høre, at I sad og snakkede om Sovjetunionen. Jeg mener stadigvæk, at det er den største geopolitiske tragedie, der er sket i 20. århundrede. Det er der selvfølgelig nogen, der er uenige med mig i. Hvordan fanden i helvede skal du sige det, når du går og samarbejder med USA og alt muligt? Hvordan kan du sige det? USA er sgu da vores gode gamle buddies. Det kan godt være, at amerikanerne er nogle slyngler, ikke? Men til gengæld så arbejder vi i samarbejde om at udrydde terrorismen. Og det er gået godt indtil videre. Siger du bare? Det kan godt være, at mens jeg sad på magten, at økonomien ikke var særlig god, og inflationen var på, hvad? 2500% om året, ja. Ja, du husker. Så valgte jeg dig som den gode leder, for jeg vidste, at du ville føre den frie markedsøkonomi videre. Jamen altså, det er jo rigtigt nok, dengang jeg sad på magten, ikke? Okay, hvor var det godt. Det hele var bare, altså, ikke noget kaos, og økonomien var ikke så god, men det er lige meget, og folk skulle ikke noget, de skulle ikke købe ind, de skulle ikke give en skid. Og så kommer I bare der med jeres kommunistiske pisser. Hvor det kommer godt. Altså, nu skal du høre, Gorbachev. Det kan godt være, at vi lavede kup, men du sad i et sommerhus i Sortehavet, imens vi prøvede at ændre vores nation til noget bedre. Og ja, det kan godt være, at kuppet ikke rigtig førte til noget godt, men i sidste ende, så førte det til noget rigtig fantastisk, fordi så begyndte Rusland at blomstre. Det kan du godt tro. Jeg husker tydeligt den 25. december 1991, da unionstraktaten førte til, at Sovjetunionen den blev opløst. Og nu blev 15 sovjetiske republikker til 15 lande med Rusland i spidsen som en ny supermagt. Vi er sgu enige om, at USA, det er sgu supermagten stadigvæk. De er i spidsen. Det er ikke Rusland, der er i spidsen, vel? Det er USA. 31. december 1999, der overdrog du de sociale og økonomiske problemer til mig. Siden der har jeg ført kurs mod et meget bedre samfund og land, altså Rusland. Det er det land, vi taler om. Og lige nu, der går det faktisk rigtig godt. Ja, men altså, den her diskussion, vi kommer sgu da ingen vej, mand. Og Trump er lige ved at få præsident, mand. Ej, det gider simpelthen ikke. Det er fun. Det var 5 lande til 15 lande til 5. Hvor at det er forkert. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og nu blev 15 sovjetiske republikker til 5 nye lande. 5 fuck! Jamen, det er sgu da. Jeg har bare ikke set dags lidt.